giver dig muligheder for at rejse rundt i verden. Er du træt af din hverdag? Eller er du træt af vejret? Så er Accenture Home den perfekteste mulighed for dig. På hjemmesiden kan du finde det hus, som passer lige præcis til din behov for at få en god ferie. Det eneste du skal gøre, bare byg din øje. Så gå ind på hjemmesiden og find den perfekte ferie, samt den perfekte hus.